Ja, jeg kommer bag. Hej Thresh, hey! Grave spanner der. AD, AD, AP, hybrid, support. Det var rigtig træls det der. Det var rigtig træls ud det der. Ja, hold! Jeg fucking har dig, Victor! Hvem har dig? Jeg har dig! Min er det carry! Fingerne væk! Gå hjem! Fuck, det er et sejt spørgsmål, det der han havde. Fuck, det er et sejt. Det er som en sikker på kynske fodboldstadion. Gå hjem! Fuck, det er vi er fra Odense, vi kan godt lide bold! Bold, det er fedt! Odense, tjup, wup, wup. Albani, du tager mig hele vejen hjem, det er Albani. Albani, du tager mig hele vejen hjem. jeg er fodboldfan herovre, han sidder her, det er mig.